Sebastian? 10. september spiller vores trio, Trio Kong Rio Copenhagen, en koncert ved Langgaard Festival i Ribe. Og det glæder vi os utrolig meget til. Årets festival, så, tema, festivaltema er nemlig vin. Og vin er en meget speciel by for os og betyder rigtig meget for vores trio og især for os to. Vil du sige lidt om vin? Vi har haft virkelig mange fantastiske oplevelser i Wien, og når vi sidder og taler om det, så får jeg simpelthen lyst til at genopleve de dufte, de magiske stemninger, bygningerne, der emmer af historie, og alle de steder, hvor man kan vende sig om og se et sted, hvor Mozart, Beethoven eller Schubert har boet eller komponeret det ene mesterværk efter det andet. Ja, og det var også i Wien, hvor vi mødtes, og vores trio startede. Vi studerede alle tre i Wien. Og ja, så var det jo faktisk en ren tilfældighed et eller andet sted, at vi to mødtes, og det udviklede sig til vores trio. Ja, og meget af den musik, som vi skal spille til september i Ribe, det er faktisk en speciel musik for os. Og en del af det skal vi stifte bekendtskab med for første gang, blandt andet Zemlinskis trio. Så det bliver en rejse for os, også til september, tilbage til Wien og til ny musik for os. Det er spændende. Ja.